Velkommen til den her video. I dag skal vi få slippet et bord. Altså bare skulle det rent på fugleklatter. Og det gør mig og Kenneth med en højtryksbord. Smart. You got smart. Yes. Smart. Så bare lige sige. Og han har lige vendt bordet, så nu skal vi gøre det på en anden måde. Så kunne vi smide i denne her